Velkommen til SE News. Vi starter ud med et indslag fra Benson Village. Hej. Hello. Det her det er en meget spændende reportage, vi er i gang med nu. Vi skal ind behind the scenes before the moment. Optagelse med et band, som måske synger playback. Det hedder Bensington. Er det ikke det hedder? Benson Ville. Hvad hedder Benson Wills. Wells. Og vi er nu klar til at gå ind. Vi ser det her, der er fri bane. Kommer lige hen og får et smukke her. Her ser vi Markus Bay, der dirigerer. Og så er der ellers bare englænder. Nu kan jeg se en blå mand, som kommer herned af, og han kigger på, vi filmer, og jeg gider ikke at snakke med ham, så nu går vi. Vi vinker bare. Ja, gå væk, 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 gå. Vi løber! Vi er lige nu gået ind af hovedindgangen, fordi at vi nu skal til koncert med Benson Ville. Og inden vi går ind til selve koncerten, så vil vi lige høre ude foran døren til Dragen, hvad folk de tænker, hvad folk de forventer til den her store koncert, der lærer i vente her nu. Lad os gå ind og høre. Jeg står her med Julie Tidemand og Louise Hove, og de skal begge to til koncert med Benson Ville. Hvad forventer I af den koncert, I skal ind og se lige om lidt? Bliver det spændende? Ja, det gør det. Vi forventer en fest. Bare med over. Nu ringer klokken ind. Nu bliver det rigtig spændende at høre. Lige til sidst, der går rygter om, at de skulle synge til playback. Tror I, det er rigtigt? Nej, det tror jeg ikke. Altså, måske lidt. Man ved aldrig. Nu skal vi gå ind og høre. Så nu lister vi os ind til Benson Ville. Nu er vi på vej ind ad døren. Den blev så lige lukket, så vi må vente. Der er store stjerner i dag, der er kommet for at se den her koncert. Blandt andet en af hovedrollerne fra musicalen, Andreas Didriksen. Hvad forventer du af den her koncert? Ja, det bliver en god koncert, og vi kommer til at hygge os pisse meget, og mega lækker musik og det hele her. Ja tak, jeg tager det fine tøj på i dag. Og... ja, det skal jeg lige love for. Kan du fortælle lidt mere om dit koncert-outfit her? Jo, altså, vi kan starte ned fra bunden, ikke? Og det er klipklapper. Det er altid dejligt behageligt, så kan man altid, hvis nu kommer en god sang, smide dem, hvis man nu er gang med det, og så går vi længere op til shortsene, fordi at vi ved, at det bliver varmt derinde, ja. Og så sportsshorts. Ja, det bliver virkelig hot derinde. Og så den her flotte, bare fordi den ser lækker ud, ikke? Jamen, det gør. Men du kan jo næsten bære alt, du ser lækker ud. Tak. God oplevelse. Hvad synes I om koncerten? Det var mega godt. Altså, jeg synes virkelig, de er gode. Ja, det var mega godt, også fordi, at så kom lige en gang med nogle sange, man kunne være med på, og det var bare vildt godt. Ja, godt, der var lovsang også. Mm. Ja, jeg synes også, det var rigtig godt. Og hvad synes I om den med ræven? Ah, det var sjov. Var det god? Jo, det var vildt god. Jeg er enig. Så helt klart thumbs up. Thumbs up. Her fra koncert. Yes. Nu står vi her med Emil Skov Hansen, der sunder sig oven på koncerten med et æble. Emil, hvad synes du om koncerten? Var det som at bide i det sure æble? Ej, ikke just. Så det var faktisk en rigtig god oplevelse. Ja, det var meget sjov. Og sjov også. Ja, det var festligt. Sjov og festligt. Med nogle sjove, men der var en god blanding, var det ikke det? Jo, der var både lidt sådan kristen musik og så sådan noget moderne, populært for os ikke-kristne og sådan noget. Så det var meget sjovt. Så en,
en god omgang blandet bolcher. Der går her på SE rygter om, at der ikke er vand for tiden på grund af problemer med vandrørene. Det har vi sat os for at undersøge. Kom med ind på toilettet. Nu er vi nået til et stort øjeblik, hvor vi skal finde ud af, om der er vand i vandrørene her på SE. Og jeg drejer nu på armaturet. Så er det spændende, at se. Nej, der kommer næsten ikke vand ud af vandhænden. Nu stoppede det faktisk helt. Der havde er du den åben? Hvad? Havde du den åben? Ja, se. Men der er stadigvæk sæbe. Og der er stadigvæk føn. Vi er i gang. Nu står vi her i klasseværelset. Grøn, og vi har gennem vinduet her fået øje på en blå LDV-bil fra firmaet PJ Fjernvarme, VVS og Gas. Måske har de noget med den manglende vand på skolen at gøre. Lad os lige tage et kig ud af vinduet her. Hvad var det, du sagde, han hed? Pæ? Vi har fået oplysninger om, at VVS-manden skulle hedde Pag. Vi prøver nu at komme i kontakt med ham for at få en udtalelse om, hvorfor vand på SE mangler. Men, Pag! Pag er her tilsyneladende ikke lige nu. Vi følger op på sagen senere. Tilbage til studiet. Ja, det var noget værre noget med det vand. Men nu skal vi til sporten. Ja, jeg står jo her med Simon Conny, som han hedder på Snapchat, eller Simon Konrad Bredtoft i Portugal. Det leger vi jo lige, fordi faktisk har vi ikke mulighed for at komme med til Portugal, men vi vil jo så gerne have spillernes reaktioner efter kampen, så nu lader vi bare ligesom om, at først at de har vundet hele lortet, tager guld med hjem, og så bagefter så prøver vi, hvor I har tabt, og så... Men vi starter lige med at I har vundet. Okay, ja. Okay, vi prøver. Simon Bredtoft, I har lige tæsket dem alle sammen til VM i Portugal. Hvordan føles det? Er det beskriveligt? Jamen, det er fuldkommen fantastisk. Altså, jeg ved ikke rigtig lige, hvad jeg skal sige lige nu, fordi ja, det er lidt svært at beskrive. Pisse fedt. Og du kan om nogen tage en stor del af æren, altså du tværede de andre i gulvet med din save, det var jo helt eminent. Ej, det ved du ikke, om jeg gjorde, altså jeg vil jo ikke stå her til æren for det hele, men jeg vil sige, jeg havde da min del af det. Ej, du er vel tilfreds med din præstation, det kan man godt sige. Selvfølgelig er det. Ja. Og hvad står den så på i aften nu her, hvor I har vundet? Det skal vel fejres, skal det ikke? Og vi skal have en masse champagne, og så skal vi sidde i poolen og days. Sådan, ja, det bliver nok sådan noget. Så hvordan var det at vinde VM? Det var vanvittigt. Jeg siger dig, du ved, champagne og poolen, og du ved, det var smukt. Det var fantastisk. Hvordan var det at stå i finalen og bare spille? Du ved, når man kan mærke pulsen, den bare banker, og sveden den bare havler af en, og man står derovre og ser på en sydkoreaner, der knap nok kan se noget ud af øjnene, fordi hans øjenlåg, de er så smalle, og man bare ved, den bold, den bliver bare flækket ned. Ja, det er den, der afgør det, så bliver man glad. Må vi lige få se en reaktion, da du vandt? Sådan! Ja, tak. Okay. Godt. Det var så, nu har vi så taget den scene, det scenarie, hvor I har vundet. Nu kan vi ligesom godt forberede dig på, at det bliver lidt sørgeligt at bevæge og at snakke om nu, fordi vi lader ligesom, om I har tabt nu. Ja. Ja, jeg står her med Simon Konrad Bredtoft. Simon, I har lige fået de værste tæsk, man overhovedet kunne få af Sydkorea. Og det betyder, at I er ude af VM efter allerede første kamp, der er blevet spillet. Hvad er det for en følelse, du står med lige nu? Det er utrolig nederen. Vi spillede det godt i dag, og det, så havde vi heller ikke fortjent at gå videre. Det er vores egen skyld, det. Men man sidder godt. Hvordan var det så at tage alle kampe? Hvad følte du? Ja.
det kan ikke beskrives. Utrolig skuffet selvfølgelig. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige mere. Det er ikke i orden. Woohoo! Ja. Du må gerne prøve at lade som om du mener det, sådan virkelig. Hvis du kan fælde en tår, så vil det også være helt fint. Det kan jeg desværre ikke. Prøv at åbne øjnene højt, så puster jeg lige. På gang, så. Det kan jeg. Simon, det er okay. Vi glæder os til, at I vender tilbage til Danmark. Held, bedre held. Tusind tak. Tusind tak. Og dermed tilbage til studiet her fra Portugal, hvor sorgen har indtaget os alle sammen. Ja, det var så spørgsmålet. Men det var alt, vi havde fra SE News fra denne gang. Vi ses.